Nogle gange er det ikke det, vi ser, som virkelig berører os, men det, vi føler, som om et sted har evnen til ålager en usynlig, latent spænding, som er i færd med afsløre se i de mest vanlige detaljerne. God kvæld til alle på kanalen. Mit navn er Sebastian Krüger, jeg er 36 år og skriver fra Bremen i Tyskland. Jeg har altid fulgt med på historierne her af nysgerrighed og lyttet i pausene mine eller på lange bilture. Jeg troede aldrig, jeg havde noget, som var værd at dele, før en oplevelse, jeg havde for nogle år siden, kom tilbage og rørte mig dybt. Kanskje det at sætte ord på det vil hjælpe mig at forstå, hvad som skete, eller i det mindste lade mig lægge bak mig det, som fortsat plager mig. Det var i midten af september 2019. Jeg var på vej hjem fra et kundebesøg i en liten by, som hedder Vechta, omtrent 2 timer fra der jeg bor. Mødet blev senere end planlagt, og jeg var tydeligt slitten, så jeg bestemte mig for at ikke køre om natten. Det var ingen grund til at tage nogen chancer på grund af søvnmangel. Jeg kiggede raskt på mobilen og fandt et enkelt overnattingssted ved en regional motorvej, et af de gamle motellene, som fortsat findes i indlandet. Anmeldelsene var hverken gode eller dårlige, bare funktionelle. Jeg trængte bare en seng og nogle timers hvile. Jeg kom frem efter 7 om kvelden. Himlen begyndte at mørkne, og det lå en let tåge over vejen. Bygningen var liten i et plan med parkeringspladser ret foran rummene. Facaden viste tydelige tegn på slitage, afskallet maling, flimrende lyspærer, lidt skæve skilt. Men ikke noget, som fik mig til at snu ryggen til stedet. Jeg havde boet på mye værre steder på mine rejser. I receptionen blev jeg mødt af en gråhåret mand med tilbageholden holdning. Ifølge det støvede navneskiltet hed han Dieter. Han sagde ikke mye. Han bare rakte mig nøglen med en langsom bevægelse. Da jeg snuttede med for at gå, sagde han noget, som jeg først forstod flere timer senere. Rum 13. Hvis du hører noget rart, bare ignorer det. Jeg så på ham og ventede på et ironisk smil eller et blunk, men ingenting. Bare hans nedsænkede øjne vendt mod disken. Jeg lå lidt flau takket og gik til rummet og tænkte, at det var et forsøg på en gammeldags spøg af den typen, som hotelejere gør for at underholde uvidende gæster. Rum 13 lå i hjørnet af gangen, bort fra de andre. Det var få lys på vejen, og de fleste rummene virkede ubeboede. Stilheden herskede, bare afbrudt af lyden af biler, som kørte forbi på motorvejen. Nøkkelen snudde let, og døren åbnede se med et svagt knirk. Interiøret var enkelt, næsten spartansk. En dobbeltseng med hvide, men krøllete lagen, et lille bord med en enkelt træstol, en gammel tv på en slidt kommode og en lampe, som blinkede af og til. Tapetet havde synlige flækker og virkede på nogle steder, som om det var i færd med åløsene. Badet var bittesmåt med gamle fliser og en kran, som dryppede uafbrudt. Det lugtede af fugtighed, som om rummet havde stået lukket i lang tid. Til trods for tilstanden på stedet, var det ikke noget specielt skræmmende. Alt var bare gammelt. Ligevel var det noget rart i luften. En slags ubehag, jeg ikke kunne sætte fingeren på. Kanskje var det stilheden. En tyk, ubevægelig stilhed, som om rummet var suspenderet i tid. Jeg bestemte mig for at slå på tv'en. Jeg tog fjernkontrollen og bladede gennem kanalerne, men næsten alle var ude af drift. Jeg klarede at finde en lokal kanal, som viste et matprogram, og lod den stå på for at fylde rummet med lidt lyd. Jeg tog af mig skoene, satte mig på sengekanten og begyndte at svare på nogle meldinger på mobilen. Jeg prøvede at holde mig til rutinen, selvom jeg følte, at noget i atmosfæren ikke var helt normalt. Da jeg mærkede det, var klokken allerede over 9. Jeg bestemte mig for at tage et rask douche, før jeg lagde mig. Det tog lang tid, før vandet blev varmt, og trykket var svagt, men det hjalp lidt på trætheden. Jeg gik tilbage til rummet med håret fortsat fugtig, slukkede lysene og lagde mig. TV'en var fortsat på, men med lavt volum. Jeg lukkede øjnene og prøvede at slappe af. Madrassen knirkede lidt ved hver bevægelse,
og Putta lugtede kvalmende og billig desinfektionsmiddel, ikke så vældig anderledes end det, jeg havde oplevet på andre rejser. Men denne gangen var ubehaget mere vedvarende, som om noget, der nægtede at lade mig være i fred. Der hørte jeg en svag, næsten umærkelig lyd. Jeg åbnede øjnene ubevægeligt og prøvede at identificere det. Det var som en svag skrabbelyd, som kom fra bordet. Jeg snudede hovedet sagte. Stolen stod fortsat på samme sted. Jeg ventede nogle sekunder, men ingenting skete. Jeg tænkte, det var en lyd fra et andet rum eller kanskje fra de gamle rørene. Jeg tvang kroppen til at slappe af og lukkede øjnene igen. Nogle minutter gik, så hørte jeg det igen, lidt højere. Det var samme lyd, men nu ledsaget af et knak som træ, som blev presset. Jeg snudede mig på siden og stirrede på stolen. Den havde bevæget sig, ikke mye. Bare nok til at komme lidt ud af linje med bordet. Men min snude sag. Jeg satte mig op i sengen, anspændt. Jeg ventede i stilhed. Lyden kom ikke tilbage. Jeg rejste mig sagte, gik bort til stolen og rørte den. Den stod fast. Jeg dyttede den tilbage på plads med en rask bevægelse og stod der et øjeblik bare stirrende på hjørnet af rummet, som om jeg ventede på en stille forklaring. Men den kom ikke. Jeg gik tilbage til sengen, når mere vågen. Jeg prøvede at tænke rationelt. Kanskje gulvet var skævt, eller stolen sat dårligt. Bygningen var gammel, fuld af strukturelle fejl. Det var det. Bare det. Jeg havde knapt lagt mig igen, da tv'en slog sig af. Skærmen blev svart, og lyden forsvandt bråt. Jeg tog fjernkontrollen og trykkede på knappen. Ingenting. Jeg trykkede igen. Fortsat ingenting. Jeg satte mig på sengen og stirrede på apparatet. Det var da det slog sig på igen af sig selv, men ikke på den forrige kanalen. Bare støj. En regn af støj, som fyldte hele rummet med den irriterende, næsten aggressive lyden. Jeg stod der uden at forstå. TV'en virkede, som om den provocerede mig. Som om det var en bevidst pause mellem hver handling. Jeg var ikke længere bare irriteret. Nå var jeg virkelig nervøs. Det var nok. Jeg rejste mig, tog rygsækken min, som fortsat var halvåben, og gik ud af rummet med nøglen i hånden. Jeg brydede mig ikke om slå og noget. Jeg løb næsten gennem gangen, kastede nøglen på receptionsdisken, hvor de der ikke længere var, og satte mig ind i bilen. Jeg startede motoren og kørte af gårde uden at se i bagspejlet. Først da jeg så motelskiltet forsvinde i spejlet, pustede jeg lettet ud. Mens jeg kørte bort fra motellet med hjertet fortsat bankende, prøvede jeg at rationalisere det, som netop havde sket. Jeg var ikke en letpåvirkelig person, og livet mit havde altid fulgt en logisk, til og med monoton rytme. Jeg havde aldrig troet på historier om rare steder, og lod mig ikke rive med af antagelser. Men det var noget i det rummel, som var helt udenom det vanlige. Det var ikke noget eksplicit. Det var mere som en ubehagelig følelse i detaljerne. En slags dissonans mellem det, jeg så og det, jeg følte. Jeg kørte nogle kilometer til før jeg fandt en døgnåben benzinstation. Jeg parkerede, købte en stærk kaffe og satte mig i bilen for at bestemme mig for, hvad jeg skulle gøre. Jeg ville ikke tilbage til hovedvejen på det tidspunktet. Klokken var allerede over 10:30, og togen blev stadig tættere. Øjnene mine sved af træthed, men at sove i bilen var ikke akkurat et behageligt alternativ. Likevel virkede alt bedre end at returnere til det stedet. Jeg bestemte mig for at sende en melding til kona mi og bare sige, at jeg havde stoppet for at hvile, og at jeg ville komme næste dag. Jeg nævnte ikke noget om det, som havde sket. Det var som om det ville gøre alt mere virkelig at fortælle om det. Jeg skruede på varmeapparatet i bilen, lagde setet tilbage og lukkede øjnene, selvom jeg vidste, at jeg ikke ville få sove ordentligt. Lydene fra motorvejen i det fjerne holdt mig vågen, men i det mindste følte jeg mig i bevægelse, beskyttet af at være omgivet af lys og trafik. Næste morgen, fortsat lidt groggy, bestemte jeg mig for at dra tilbage til motellet, men ikke for at blive. Jeg havde glemt toiletmappen min på rummet, da dokumenterne mine og ekstra nøglen til bilen lå.
Det var tidligt, like efter 7. Jeg tænkte, at jeg bare kunne hente det, jeg havde glemt, og dra uden og kontakte nogen. Jeg parkerede igen foran rum 13 og pustede dybt, før jeg gik ud. Luften var kald og fugtig. Den typen morgen, hvor tågen virker, som om den klistrer se til huden. Jeg bankede på døren til receptionen, men ingen svarte. Jeg tog mod til mig og gik ret til rummet. Til min overraskelse stod døren på glødt. Det var rart, for jeg var sikker på, at jeg havde låst den. Jeg gik sagte ind. Rummet var akkurat, som jeg havde forladt det. Sengen var fortsat ured, tv'en var slået af, stolen stod på samme sted, som jeg havde flyttet den. Alt virkede statisk. Jeg tog toiletmappen min, tjekkede raskt indholdet og var i færd med at gå, da jeg lagde mærke til noget nyt. På bordet ved siden af stolen lå det en liten genstand, som jeg ikke havde set kvælden før. En pen med logoen til et lokalt transportselskab. Den lå perfekt på kanten af bordet, som om den var blidt lagt der med et formål. Det plagede mig på en måde, som var vanskelig at forklare. Pennen var ikke min, og selv om den tilhørte en anden gæst, hvorfor lå den der nå, når rummet angiveligt havde været låst? Jeg tog pennen, nølte, men lagde den i jakkelommen. Noget ved den lille handling føltes galt, som om jeg blandede mig ind i noget, jeg ikke forstod. Jeg forlod rummet så fort jeg kunne, og så mig ikke tilbage. Jeg lagde ikke igen nogen besked, og leverede ikke nøglen, som jeg fortsat havde. Jeg satte mig bare i bilen og kørte tilbage. I løbet af de næste dagene prøvede jeg at glemme episoden. Jeg fortalte bare en forenklet version til min kone og sagde, at motellet var vældig dårligt, og at jeg foretrak at ikke overnatte der. Jeg nævnte ikke lydene, stolen eller tv'en, og endda mindre pennen. Men den lå der på skrivebordet mit, og hver gang jeg så den, voksede en ubehagelig følelse. Den virkelige vendingen kom næsten 2 uger senere. Jeg holdt på at ordne nogle dokumenter til en kommende rejse og måtte ringe et lokalt transportfirma. Det samme som stod på pennen. Da jeg snakkede med kundeservicen og nævnte logoen, blev hun stille i nogle sekunder. Så spurgte hun, hvor jeg havde fået den. Jeg forklarede kort, at jeg havde fundet den på et motel ved motorvejen, men gik ikke i detaljer. Kvinden sagde med behersket stemme, jeg tror, det er bedst, du ikke nævner det så ofte. Vi har haft problemer med det stedet. Jeg var stille og ventede på, at hun skulle fortsætte, men samtalen blev afsluttet kort tid efter med en hastig undskyldning. Det gjorde mig urolig. Det var som om, jeg havde rørt ved et punkt, som folk undgik. Selvom det ikke var noget håndgribeligt, følte jeg, at det var en historie ved det stedet, som ingen ønskede at snakke om. Kanskje var det bare et sted præget af en gammel tragedie, eller en hændelse, som havde faldt i glemslen, men som fortsat ekkoede på en subtil måde. Jeg søgte efter navnet på motellet på nettet. Det var få anmeldelser, og de få, som fandtes, virkede standardiserede, korte og generelle. En kommentar fangede imidlertid opmærksomheden min. Den var fra en anonym bruger postet næsten et år før mit ophold. Den lød, hvis du bor i rum 13, tag med dig noget, du kan lage igen der. Ikke prøv at tage noget med dig. Meldingen endte bråt, uden kontekst. Men det var nok til at minde mig om pennen, som lå i skrivebordet mit. Den sætningen gik på repeat i hovedet mit i flere dage. Hvorfor ville nogen lage igen en slik anbefaling? Og hvorfor bare om det rummet? Der bestemte jeg mig for at dra tilbage. Ikke for at konfrontere nogen, jeg ville bare levere tilbage pennen. Noget i mig sagde, at den genstanden ikke burde være hos mig. Som om noget havde blivet afbrudt, da jeg tog den med mig. Jeg kom tilbage til motorvejen en kald oktobermorgen. Motelparkeringen var tom. Receptionen var låst. Stedet virkede forladt. Som om det havde stængt pludselig, eller som om det aldrig havde eksisteret. Jeg stod der i flere minutter. Jeg lagde pennen på gulvet, ret foran døren til rum 13, og gik tilbage. Jeg gik ikke ind. Jeg ville ikke vide mere. Jeg gik tilbage til bilen og kørte af gårde i stilhed, uden at slå på radioen. Siden dengang har jeg ikke været tilbage på den vejen. Jeg har aldrig stoppet på moteller ved motorvejen siden.
Og hver gang jeg ser en pen med et firmalogo, får jeg en uforklarlig følelse af kulde. I flere uger prøvede jeg at lægge episoden bag mig. Jeg overbeviste mig selv om, at alt som havde sket, kunne forklares rationelt. Lyden kunne have været rørlæggerarbejde, tv'en kunne have haft dårlig kontakt, stolen kunne have stået skævt. Pennen, vel, kanskje nogen havde glemt den der. Ingenting, som kunne retfærdiggøre den voksende angsten, jeg følte, hver gang jeg tænkte på Rom 13. Men ubehaget forsvandt ikke. Faktisk virkede det, som om det havde fulgt med mig. Jeg begyndte at lægge mærke til små ting. Dumme situationer, som hver for sig ikke betydede noget, men som sammen begyndte at danne et ubehageligt mønster. Det første var en nøkkelring. En nøkkelring identisk med den fra motellet, metallet 13 i metal, dukkede op i skrivebordsskuffen min en morgen. Jeg havde aldrig taget den med mig, og det var ikke den samme, som var festet til den ægte nøkkelen, som jeg havde lagt på gulvet i receptionen. Det gav ingen mening. Jeg spurgte Konami, om hun havde rodet der, men hun vidste ikke engang, hvad jeg snakkede om. Jeg tænkte, at det kanskje var en tilfældighed. Havde nogen spillet mig et pus, men ingen kendte til historien. Jeg havde ikke fortalt den til nogen i detalj. Det andre var bilradioen. Den begyndte at skifte station af sig selv, altid på samme sted på vejen, hvor jeg havde stoppet den kvelden. Og altid til en frekvens, som bare sendte støj. En statisk støj, identisk med den fra tv'en i det rummet. Det spilte ingen rolle, hvilken radio jeg brugte. Bilradioen, min egen, til og med radioappen på mobilen. Hver gang jeg kørte forbi der, var det noget, som forstyrrede. Som om det stedet prøvede at minde mig på, at det fortsat eksisterede. Jeg prøvede at undgå området en stund, men det var vanskeligt. Arbejdsopgavene mine førte mig fortsat til nærliggende byer. På en af disse turene, uden at lægge mærke til det, endte jeg op med at tage samme rute og kørte forbi det gamle motellet. Det var anderledes. Ikke bare stængt eller i ruiner, men fuldstændig omgivet af skilt og planker, som om noget havde blivet bråt afbrudt der. Skiltet var fjernet, og facaden var dækket af rustne metalplader. Det så ud, som om det havde stået forladt i flere 10 år, selvom jeg vidste, at det bare var nogle måneder siden, jeg var der sidst. Jeg stoppede bilen og gik ud med en blanding af frygt og nysgerrighed. Jeg gik bort til Gjerdet og kiggede gennem en åbning. Parkeringspladsen var tom. Dørene til rummene var fjernet. Receptionen var nu bare en mørk struktur bag det tukkede glasset. Det var ingen tegn til aktivitet. Ikke engang til rivningsarbejde. Det var som om stedet havde blivet hastigt stængt og glemt. Jeg gik tilbage til bilen med en klar følelse af, at jeg ikke burde have stoppet. Den næste natten var en af de mærkeligste i mit liv. Jeg vågnede rundt 3:00 om natten, og en dæmpet lyd fra stua. En metallisk, rytmisk lyd, som noget som snurrede og stoppede. Da jeg gik for at tjekke, fandt jeg nøkkelringen på bordet i stua. Den samme med nummer 13. Men denne gang var noget anderledes. Den var vådt, som om den netop havde kommet ind fra regnet. Jeg gik tilbage til soverummet med en klump i magen. Jeg sagde ingenting til Konami. Jeg lagde bare nøkkelringen i en æske og forseglede den med tabe. Jeg lagde den i bunden af et skab og prøvede at ikke tænke mere på det. Men hver gang jeg kørte forbi den vejen, selv på lang afstand, kom mindet om soverummet tilbage med fuld styrke. Stilheden, stolen som blev dræt, tv'en som slog sig på af sig selv. Alt virkede ferskt, som om det havde sket kvelden før. Det, som imidlertid plagede mig mest, var manglen på konkrete forklaringer. Det var ingen skrik, ingen skikkelser, ingen åbenbaringer, ingenting eksplicit, bare små forandringer, lyder, genstander, som var flyttet. Men det var netop denne subtiliteten, som gjorde det, at alt virkede mere ægte. Som om rummet prøvede at overbevise mig om noget uden at bruge ord. Og så skete det en sidste ting. En morgen, da jeg åbnede arbejdsposten min, lagde jeg mærke til en melding uden afsender. Titlen var bare 13. Jeg åbnede den,
forventende at finde skadelig spam. Men indholdet var et enkelt billede. Et mørkt og uskarpt billede fra et rum. Mit rum. Stolen ved siden af skrivebordet, og på den pennen. Akkurat slik jeg fandt den morgen, jeg kom tilbage til motellet. Jeg lukkede e-posten med skælvende hænder. Jeg klarede ikke at finde ud, hvor den kom fra, og jeg fandt ikke meldingen igen. Den var bare borte. Ingen af teknikerne i selskabet klarede at spore den. Siden da har jeg accepteret, at jeg aldrig vil få alle svarene. Jeg har bare holdt øje med detaljerne. Og jeg har lært at ikke undervurdere steder, som plager os af fejl grunder. Ikke fordi de er hjemsøgte, som receptionisten sagde, men fordi de bærer på en slags minde, som nægter at forsvinde helt. Og nogle gange er alt dette mindet trænger, nogen som lægger mærke til det. Nogen som, selv uden at ville det, tager med se et fragment af det, som er igen. I dag lever jeg livet mit som vanligt. Job, aftaler, rutiner. Ytter har alt gået tilbage til det normale, men indvendigt har jeg aldrig set på visse situationer på samme måde siden. Det er vanskeligt at forklare for nogen, som aldrig har oplevet noget lignende. Det var ikke noget eksplicit, ingenting som kunne filmes eller bevises med sikkerhed, bare følelser. Detaljer, som ikke stemte, for mange tilfældigheder samlet rundt en oplevelse, som bare skulle have været en vanlig nats søvn. Og kanskje var det det. Kanskje alt, som skete, kan forklares med logik, med elektriske fejl, strukturelle lyder, genstander glemt af andre gæster. Kanskje pennen bare var en pen, nøkkelringen, en gammel genstand, som faldt på fejl sted, og den e-posten, en fejl i systemet, en digital spøg. Det er muligt, men det er ikke slik, jeg husker det. Det, som blev igen i mig, var ikke akkurat frygt. Det var en dyb uro. Som om det var steder, som ikke ønskede at blive besøgt. Rum, som ikke var helt tomme. Genstander, som ventede på at blive fundet. Ikke fordi de rummede noget overnaturligt, men fordi de var stille minder om noget, som havde sket, og som af en eller anden grund fortsat gentog sig i subtile cykluser. Jeg har aldrig set den nøkkelringen igen. En stund senere lette jeg efter æsken, jeg havde lagt den i, men den var ikke længere i skabet. Hverken min kone eller nogen andre i huset vidste, hvad som havde sket. Det var som om genstanden bare havde returneret til stedet, den aldrig skulle have forladt. Siden dengang har jeg undgået vejen, der motellet lå. Og jeg har aldrig mere accepteret at bo i rum nummer 13. Nogle gange vågner jeg midt på natten med den samme tunge følelsen i luften. Den samme, som jeg følte i det rummet. En tyk stilhed, uden grund. Der står jeg bare op, går ud i gangen, ser mig rundt og går tilbage til sengen. Jeg hører ingenting. Jeg ser ingenting. Men det tager en stund, før jeg får sove igen. Og inderst inde fortsætter jeg at spørge mig selv, hvad skete egentlig den natten? Eller kanskje jeg ikke engang vil vide det. Hvis du har fulgt med så langt, ikke glem at abonnere på kanalen og give os en like. Det er vældig vigtigt at have dig her med os. Tak for, at du lyttede til historien min. Nogle gange kommer den virkelige ubehagelige følelsen ikke fra det, vi ser klart, men fra det, som forbliver uforklarligt. Selv efter, at alt ser ud til at være løst. Det er denne typen følelse, som bliver værende hos os længere, og skaber en slags indre støj, som aldrig helt forsvinder. God kveld til alle på kanalen. Mit navn er Erik Hoffmann, jeg er 29 år gammel, kommer fra Leipzig i Tyskland, og har bestemt mig for at dele med jer en oplevelse, jeg havde for over 10 år siden, men som fortsat følger mig. Jeg har altid været skeptisk af den typen, som søger logiske forklaringer på alt. Men det, som skete den kvelden, tog mig helt ud af balance. Det var ikke noget stort eller sensationelt. Faktisk var det modsat. Diskret, stille, men dybt for uroligende. Kanskje det var derfor, det var så vanskeligt at glemme. Først vil jeg bede om følgende. Hvis du liker denne type indhold, kan du give en like, abonnere på kanalen og aktivere varslet.
Det hjælper vældig, og det er vigtigt for os at have dig her. Vel, lad os begynde. Høsten 2012 bestemte forældrene min C for Å tilbringe en helg i en liten by, som hedder Quedlinburg, hvor nogle nære slægtninge boede. De insisterede på, at jeg skulle blive med, men jeg havde netop fyldt 18 år, og var i den fasen, hvor bare tanken på en familiehelg føltes som en byrde. Desuden havde jeg mere attraktive planer for de 2 dage. Frihed, sofa, filmer og hele huset for mig selv. Vi boede i et enkelt 2-etages hus med en kælder, som blev brugt som bod. Ikke noget specielt. Nabolaget var rolig, bestående hovedsageligt af ældre familier, og alt der gik i et ganske forudsigbart mønster. Den fredagen, like etter lunchi, drog forældrene mine. Jeg tilbragte resten af ettermiddagen med at høre på musik og se på en serie, jeg nylig havde begyndt på. Om kvelden lagde jeg mig en rask matbit, tog mobilen og kastede mig på sofaen i stua for at nytte den behagelige stilheden. Men stilheden den kvelden virkede anderledes. I begyndelsen plejede det mig ikke. Tværtimod, jeg syntes det var afslappende. Men etter hvert som timerne gik, begyndte jeg at mærke, at stilheden var på en måde tæt. Det virkede som om de naturlige lydene i huset, knirkingen i træværket, den svage susingen fra vinden gennem vinduerne, var fraværende eller dæmpet. Det var som om omgivelserne var i ventemodus, som om de ventede på noget. Jeg ignorerede det og skyldte det på fantasien min. Det var vanlige og rare tanker dukket op, når huset var tomt. Jeg skruede på tv'en, skru op volumet og fordybede mig i episoden, som gik. Indimellem tjekkede jeg mobilen eller hentede noget i køkkenet for at holde tankene i gang. Så rundt 9:00 slukkede tv'en C. Ingen støj, ingen strømbrud. Lysene var fortsat på. Jeg tog fjernkontrollen og prøvede at slå den på igen, men ingenting skete. Jeg tænkte, at jeg kanskje havde kommet bort i en knap ved et uheld. Jeg tjekkede kablerne, stikkontakten, alt var normalt. Der hørte jeg en lyd, svagt, rytmisk, som et let, fjernt, men insisterende bank. Det var vanskeligt at identificere, hvor det kom fra, men det virkede underjordisk. Kanskje fra et rør. Tanken beroligede mig ikke. Jeg stod oprejst og ventede på, at lyden skulle ophøre af sig selv, men den fortsatte. Jeg nærmede mig trappen, som førte ned til kælderen. Døren var lukket som altid. Jeg nølte nogle sekunder og lagde øret mod træværket. Lyden blev lidt tydeligere. Det hørtes ud som spredte bankelyder, som om nogen bankede let på en hard overflade. I første omgang tænkte jeg at gå tilbage til stuen, slå på laptoppen, sætte på lidt musik og ignorere det. Men nysgerrigheden vandt. Jeg tog mobilen, skruede på lommelygten og åbnede døren til kælderen. Luften, som kom op derfra, havde den gamle, lidt fugtige lugten, som er karakteristisk for dårligt ventilerede steder. Lampen, som hang fra taket, blinkede svagt og kastede ustabile skygger på trappetrinene. Jeg gik forsigtigt ned. Hvert skridt fik træværket til at knirke under fødderne mine. Da jeg kom ned, stilnede lydene. Jeg så mig rundt. Gamle æsker, gamle møbler dækket af lagen, hylder med værktøj. Alt var på sin plads. Likevel var det en mærkelig uro i luften, som om rummet var fyldt af noget, jeg ikke kunne sætte fingeren på. Jeg stod der i nogle minutter og prøvede at finde ud, hvad det var, som plagede mig. Det var ikke noget støj. Det var ingen bevægelse, men det var heller ikke ro. Der lagde jeg mærke til noget, som ikke burde være der. En af væskene, som plejede at stå stablet i venstre hjørne, stod væk fra væggen. Det var en liten detalje, men den fangede opmærksomheden min. Jeg gik nærmere og lagde mærke til, at det var en liten spræk i væggen bag den. Ikke en åbning eller en skjult dør, bare en fejl i pudset, som om nogen havde begyndt at fjerne en del af strukturen og så sluttede. Jeg så nærmere etter. Inde i sprækken var det noget metallisk, som en stang eller en tynd bar, men jeg kunne ikke se det ordentligt uden at flytte æsken helt. Og der hørte jeg det igen. Ikke et bank,
men noget, som lignede mere på en svag skrabelyd bag mig. Jeg snudede mig umiddelbart, men kælderen var fortsat stille. Ingen æsker havde faldt ned, ingen synlige forandringer, og likevel øgte følelsen af uro. Jeg pustede dybt, dyttede æsken tilbage i hjørnet og bestemte mig for at gå op. Men det, som ventede mig øverst i trappen, var ikke akkurat det, jeg havde forventet åfine. Da jeg kom til døren, som førte til første etage, så jeg, at den stod på glødt. Jeg var sikker på, at jeg havde låst kælderdøren. Det gjorde mig ukomfortabel. Det var ingen lås på indsiden, så i teorien kunne den have blivet åbnet af en luftstrøm. Men det nærmeste vindue i køkkenet var lukket. Jeg dyttede døren forsigtigt og gik ud i gangen. Huset så akkurat ud, som jeg havde forladt det. Lysene var på, det var helt stille, og ingenting tydede på indbrud eller uvanlig aktivitet. Likevel var kroppen min på vagt. Jeg kendte hårene rejse sig, men fortsatte at gå. Jeg gik til køkkenet og åbnede vinduet, for at se, om det var mere vind end vanligt. Men natten udenfor var mærkeligt stille. Ikke engang lyden af bladene, som raslede, kunne høres. Jeg gik tilbage til stuen og prøvede at slå på tv'en igen, men den var fortsat stille. Jeg tjekkede sikringen, og alt var i orden. Det virkede, som om bare tv'en havde sluttet at fungere. Til slut lagde jeg fra mig fjernkontrollen og bestemte mig for at gå op på rummet mit. Jeg følte mig træt, ikke fysisk, men mentalt, som om hovedet mit prøvede at bearbejde nye information, samtidig uden at komme til nogen konklusion. Oppe var alt som vanligt. Rummet mit var enkelt. En seng, et skrivebord, en bokhylde og nogle gamle genstander etter bedstefaren min, som jeg havde arvet. Lampen ved siden af sengen gav et mygt lys i rummet. Jeg satte mig på sengekanten og satte stille en stund. Tanken på at sove begyndte at virke absurd. Der var det noget, som fangede opmærksomheden min. En lav, næsten umærkelig lyd fra den nedre delen af huset. Da jeg koncentrerede mig, skjønte jeg, at det var som om en af inderdørene blev dyttet sagte og skrabte let mod gulvet. Det lammede mig. Det var en enkel lyd, ikke truende, men i en situation, hvor alt skulle være stille, hørtes det ud som en alarm. Jeg rejste mig sagte, tog mobilen igen og gik til trappen, hvor jeg kiggede mellem sprossene. Fra toppen kunne jeg se en del af stuen. Kælderdøren var åben igen. Det gav ingen mening. Jeg havde lukket den. Det var jeg sikker på. Jeg gik sagte ned, og hvert trin gjorde mig mere anspændt. Da jeg kom til bunden af trappen, nærmede jeg mig kælderdøren med forsigtighed. Lyset inde i kælderen var på, noget som overraskede mig. Jeg huskede ikke at have ladt det stå på. I tvivl lukkede jeg døren hardere, og denne gang dyttede jeg et lille møbel foran den for sikkerheds skyld. Jeg prøvede at ignorere ubehaget og gik til køkkenet for at hente et glas vand. Da jeg åbnede kranen, mærkede jeg, at vandet kom med mindre tryk end normalt, ledsaget af en svag pipping i rørene. Igen ikke noget, som vækkede særlig opmærksomhed isoleret set, men alt virkede unormalt. Mens jeg drak, hørte jeg et smæld fra stuen. Jeg løb ikke. Jeg gik bare forsigtigt bort dit. En af sofapudene lå på gulvet. Jeg vidste, at jeg ikke havde lagt den der. Jeg så mig rundt et tegn på dyr, træk noget. Men det var ingenting. Klokken var 11. Det var bare nogle timer til forældrene mine kom hjem, men hver minut virkede uendelig lang. Jeg gik tilbage til rummet midt med tanken om at prøve at sove. Jeg låste døren, satte en stol mod den for sikkerheds skyld og lagde mig ned, selvom jeg ikke var træt. Jeg satte på mobilen for at høre lidt musik, bare for at skjule stilheden. Det fungerede en stund. Jeg lå stille, bevægelsesløs, og bare lyttede og ventede på, at tiden skulle gå. Men rundt klokken 12 hørte jeg en anden lyd. En dæmpet lyd, som kom ret fra gulvet, som om noget havde blivet dræt inde i kælderen, og denne gang var lyden kontinuerlig, ikke et enkelt knald. Jeg rejste mig op igen. Jeg vidste ikke længere, om det jeg hørte var ægte, eller om det var fantasien min, som spilte mig et pus. Jeg tog mobilen og gik sagte ned til underetagen. Stolen, jeg havde sat foran kælderdøren, var væltet. Døren på glødt.
Igen. Det var noget den natten, som ikke gav mening. Men frem til da var alt for subtilt til at være konkret bevis. Det var ingen fotaftryk, ingen tegn til indbrud, ingen stemmer. Bare små ting, døre, som ikke var på plads, lave lyder, genstander, som var flyttet. Jeg gik ind i stuen og satte mig med en følelse af at blive drevet til bristepunktet. Sagte. Jeg kunne ikke længere skille mellem, om jeg havde med noget uden for mig at gøre, eller om det bare var mig selv. Og så hørte jeg en rask sekvens af 3 tørre bank fra kælderen. Klare. Nøjagtig mellemrum. I det øjeblikket fik alt, som havde virket lite og tvivlsomt, en uudholdelig tyngde. Det var ikke længere rum for at tro, at dette var en tilfældighed eller mental udmattelse. Disse lydene var ikke tilfældige. De 3 tørre, tydelige bankene kom fra kælderen, og de var ikke naturlige. Jeg satte nogle sekunder og prøvede at bestemme mig for, om jeg skulle gå op på rummet midt og vente på, at tiden skulle gå, eller om jeg endelig skulle tage en mere direkte handling. Logikken sagde, at jeg skulle blive, hvor jeg var. Låse dørene, ringe nogen, eller bare holde mig i det mest oplyste rummet i huset. Men det var noget i mig. Kanskje en blanding af stolthed og frygt for at virke irrationel, som drev mig til kælderdøren igen. Jeg dyttede møblet tilbage, åbnede døren sagte og gik ned med lommelygten på mobilen rettet mod trappetrinene. Hvert skridt virkede som om det absorberede lyden rundt mig. Det var ikke længere nogen piping fra lampen, ingen lyder fra eskene, ingen ekko af mine bevægelser, bare en tyk og absolut stilhed. Da jeg kom til bunden af trappen, vendte jeg langsomt lysstrålen mod hjørnet, hvor de gamle eskene stod. Ingenting havde rørt sig siden sidst. Den samme esken var ude af plads, den samme sprækken var synlig i væggen. Alt var som før, og alligevel var alt galt. Jeg gik roligt bort dit. Jeg bød mig ned for at se bedre på sprækken og det metalliske objektet, som så vidt stak ud af pusset. Jeg tok på væggen. Den var kald og ro. Jeg trak en af væskene til side, og der lagde jeg mærke til noget andet. Gulvet var mærket med en svag ribe, som om noget eller nogen nylig havde blitt dratt dit. Det var næsten umærkeligt, men fulgte en ret linje til det mørkeste hjørnet, hvor det stod en metalreol indtil væggen. Jeg tok med mig lampen dit. Hyldene var næsten tomme, bortset fra nogle gamle værktøj, en ødelagt lampe og en plastmappe. Jeg tok mappen nysgerrig, og inde var det gamle papir. Forfaldte regninger, skitser af huset og et specielt ark, helt guldnet, med en håndskrevet notat på tysk. Det var en slags register datet 1963. Jeg kendte ikke igen signaturen, men det stod, at det var udført en strukturel reparation på kældergulvet efter meldinger om vandlækage og lyder fra de nedre bjælkene. Det gjorde mig nysgerrig. Jeg tog frem mobilen, tog et billede og vendte blikket tilbage til gulvet. Mærket var fortsat der. Jeg prøvede at flytte hylden lidt med foten. Den gled nogle centimeter og afslørte en del af gulvet med en lidt anden farve, som om det havde blitt dækket til eller lappet. Jeg bøjede mig ned og bankede med knogene. Lyden var hul. Hjertet bankede uregelmæssigt. Jeg rejste mig, klar til at trække mig tilbage. Men i det øjeblikket hørte jeg noget, som fik mig til at fryse. Fodspor. Ikke dernede. Oppe. I etagen over. Lette, men tydelige fodspor, som kom fra gangen og stoppede ret over hovedet mit i retning af trappen, som førte ned til kælderen. Jeg slukkede mobiltelefonens lommelygt instinktivt. Jeg stod stille i mørket og pustede så lavt jeg kunne. Jeg hørte ingenting mere, hverken fodspor eller knirkende lyder, bare stilhed. Men nå en spændt, skarp stilhed, som om luften selv trak sig sammen. Da jeg tændte lommelygten igen, var jeg fast bestemt på at gå op. Kælderen var ikke længere problemet. Det var huset. Jeg gik sagte op trappen, og så nøje på hvert trin, før jeg satte foten ned. Da jeg nåede døren, var den åben. Igen. For 3. gang. Jeg dyttede den forsigtigt og gik ind i stuen. Ingenting virkede ude af sted. Alt var på samme sted. Jeg så på klokken 12:45.
Forældrene mine ville være tilbage 7 om morgenen. Det var fortsat lang tid igen. Jeg satte mig igen på sofaen med mobilen i hånden og lommelygten på. Jeg turde ikke slå af nogen lys i huset. Rundt 1:15 bestemte jeg mig for at gå på toilettet. Gangen var oplyst, men det beroligede mig ikke. Jeg gik sagte til enden af gangen og gik ind på toilettet. Da jeg slog på lyset, var det noget, som fangede opmærksomheden min i spejlet. Et mærke, som om nogen havde lagt fingrene der og dratt dem nedover. Jeg gned med hånden for at fjerne det, men mærket virkede at være på indsiden, ikke udsiden. Som om det var mellem lagene i spejlet. Jeg gik sagte bort og lukkede døren. I det øjeblikket skyndte jeg, at jeg måtte komme mig ud derfra. Ud på gaten, vente på, at det skulle blive morgen uden for huset. Jeg tog på mig en jakke, hentede nøglen og tjekkede 2 gange, at mobilen havde batteri. Men da jeg prøvede at vri på dørhåndtaget, rørte den ikke. Den var ikke låst, bare fast. Som om nogen holdt den fast fra udsiden. Det var første gang den kvelden, jeg tænkte på at ringe nogen. Jeg tog mobiltelefonen og ringte faren min. Telefonen ringte 3 gange og gik over til telefonsvareren. Jeg prøvede moren min. Samme sak. Signalet var normalt. Det var bare samtalene, som ikke kom igennem. Jeg gik tilbage til stuen og satte mig i det fjerneste hjørne, hvor jeg kunne se indgangsdøren, gangen og trappen. Jeg satte der urørlig, til himlen begyndte at lyne. Da himlen begyndte at lyse, blev jeg overvældet af en mærkelig følelse. Ikke akkurat lettelse, men en følelse af at være i limbo. Som om spændingen ikke var borte, bare dæmpet af dagslyset. Jeg rejste mig forsigtigt og gik tilbage til indgangsdøren. Den åbnede let, som om den aldrig havde været låst. Jeg gik ud og satte mig på den lave muren ved indgangen. Den kalde morgenluften virkede mere ægte end alt, jeg havde følt de sidste timerne. Gaten var fortsat tom, og de første lydene fra byen begyndte at fylde rummene, som tidligere havde været fyldt af stilhed. Da forældrene mine kom rundt 7, kom moren min ud af bilen med et smil, hilste på mig og spurgte, om jeg havde sovet godt. Jeg sagde bare ja. Jeg sagde aldrig noget til dem. Ikke fordi jeg troede, de ville le eller ikke tro mig, men fordi jeg selv ikke klarte at sætte navn på det, jeg havde oplevet. Det var ingen afgørende hændelse, ingen klar svar, ingenting jeg kunne bruge som afslutning. De næste dagene gik alt tilbage til det normale. TV'en fungerede, kælderdøre var lukket og lydene ophørte. Likevel undgik jeg at være alene hjemme i flere uger. Et af hvert forvandlede frygten til tvivl, og der retter til bare et minde. Men den forsvandt aldrig helt. År senere, som voksen, flyttede jeg til en anden by, men en kveld kom jeg tilbage til forældrene mine for at spise middag. På et tidspunkt måtte jeg gå ned i kælderen for at hente en gammel æske med dokumenter. Lyset blinkede fortsat. Lugten af fugtighed var den samme, og hjørnet med metalhylden var fortsat der, intakt. Da jeg gik forbi det stedet, fandt jeg ingen riber i gulvet, ingen mærker, ingen lyder. Men jeg stoppede op et øjeblik, og selvom alt virkede normalt, havde jeg en følelse af, at jeg havde efterladt noget ufordi den høstkvælden. Noget, som blev fanget i rummet mellem det, som skete, og det, som næsten skete, og som kanskje aldrig vil være muligt at forstå fuldt ud. Siden den gang, hver gang nogen snakker om mærkelig stilhed, om tomme hus eller om små uforklarlige anomalier, går tankene mine tilbage til den helgen, ikke på grund af lydene, mærkene eller de åbne dørene, men på grund af den ubehagelige visheden om, at det findes ting, som ikke lager lyd, og likevel efterlader de os mærket for altid,